Hej, jeg er en af brødrene Liverpool. Jeg vil gerne lige vise jer en video, hvor Suarez scorer næsten på midterlinjen, så den får I lige at se nu. Der får han så bolden der, det er ham der løber. Og så skyder han lige der. Så rører det sgu. Der får han aflevering. Nej, der skyder han altså. Kan I se det? Der skyder han lige over målmanden. Der skyder han, og så rører den lige der. Lige over målmanden. Og så er der bare kasse. Det var lige det mål, jeg ville vise. Så vi ses. Jeg håber, jeg laver flere videoer, så I bare kan se, og jeg tror også snart mine brødre kommer. Så de står her og følger med mig. Så vi ses. Hej hej.